Udover kræmmer og forlystelser på Vestegns kræmmermarked, var det også her, at Københavns Vestegns politi for første gang præsenterede deres helt nye mobile politistation. Den nye mobile politistation er en stor mobile home, der kan flyttes til særligt belastede områder på Vestegnen. Den skal blandt andet køre i nogle af vores mange boligområder, men ideen er jo altså, at man ud fra analyser, der hvor kriminalitet opstår, fordi vi ved jo, at det er noget, der flytter rundt, og derfor er det en rigtig god idé, at kan være mobile, så man kan følge kriminaliteten, og det er det, der er tanken bagved den. Selvom politistationen er mobil, fungerer den helt som en hver anden politistation. Det er en politistation med computer og adgang til vores systemer, så man kan optage rapporter, og man kan det, man i øvrigt ellers kan på en politistation her. Den mobile politistation er tænkt som et nyt redskab for nærhed og dialog mellem kommuner, gadeplansmedarbejdere og borgere. Tanken er jo, at det her det er en bil, der opfordrer til dialog. Det her er ikke en bil, man sætter ind i skarpe situationer. Så jeg vil sige, jeg tror, at den er mere velegnet til gæster end til anholdte. Det er et sted, når vi kommer ud i vores lokale område, at man kan sætte bilen, folk kan komme ned, få en snak, foretage en anmeldelse og få en kop kaffe. Indsatsen med den mobile politistation er et projekt, der løber over 2 år, og der er indskudt 5 millioner kroner fra Rigspolitiets pulje til ekstraordinære indsatser. Jeg føler, at jeg synes, jeg er en rigtig god mavefornemmelse. Jeg tror, at det vil gå rigtig godt. Jeg tror, at den vil blive taget rigtig vel imod. Jeg synes allerede, at man kan mærke det nu, at der er stor interesse for det, hvor folk kommer ind og kigger i den og får en snak. Og det er jo det, der er formålet med den. Så jeg er fortrøstningsfuld. Det var ikke kun borgerne, der kom forbi og så nærmere på den nye mobile politistation. Justitsminister Morten Bødskov lagde også vejen forbi Vestegns krammermarked for at deltage i premieren på den rullende station. Jeg tror, det bliver et fantastisk projekt. Jeg synes, det er fremragende at være her i Ishøj i dag på krammermarkedet og se, hvor godt folk tager imod den. Folk er jo glade for, at politiet er til stede på en ny måde. Og det her projekt bliver en stor succes. Både fordi, at politiet kan være endnu tættere på borgerne, kan være endnu tættere i hjælpen til borgerne, men også fordi, at det jo er de lokale politibetjente, som kommer til at sidde i den. Når den er Ishøj, så er det lokale betjent fra Ishøj, når den er i Herlev og Rødovre, så er det lokale betjente herfra, som er i den. Så det bliver en stor succes, og jeg er faktisk meget, meget glad for, at politiet udvikler sig på den her måde. Jeg er glad for, at Vestegns politi går forrest. Nu er det et projekt til omkring 5 millioner kroner, der skal løbe over 2 år. Hvordan vurderer man, om det har kunne svare sig? Ja, det er jo det, som politiet så selvfølgelig selv gør. Altså, man laver jo undersøgelser af trygheden i boligområderne. Og forhåbentlig så vil det her bidrage til det. Der er mange ting, der jo er indflydelse på det, men jeg er helt sikker på, at det, at politiet er tættere på borgerne, det er, at man har en åben strategi, dialog, at i stedet for at hjælpe og skabe tryghed og synlige lokalsamfundene, det er noget, som selvfølgelig er med til at påvirke trygheden i boligområderne. Så også derfor synes jeg, at det er et fremragende projekt. Hvis det bliver en succes, vil man så se flere af den slags mobile politistationer? Altså, vi har jo sat penge af til sådan en forsøgspulje, og jeg er helt sikker på, at hvis politiet mener, at det her det er noget, de skal prioritere, så vil de gøre det. Og det er der også muligheder for. Og det er regeringens klare opfattelse, at vi skal sikre, at politiet er til stede i lokalsamfundene. Og det her det er en ny måde at være det på. Og jeg må sige, at bare modtagelsen i dag, at den har jo simpelthen været fremragende.